Hej og velkommen tilbage til All We Knit Is Love strikkepodcast. Jeg blev lige i tvivl om jeg hedder All We Knit eller All You Knit. Det er noget tid siden jeg sidst har filmet et afsnit. Jeg skulle præsentere mig selv. Jeg hedder Marie. Jeg er 28 år gammel og bor i Solbjerg syd for Aarhus sammen med min mand. Og normalt strikkepodcaster jeg, men det er en del tid siden jeg sidst har filmet, så i dag bliver formentlig et halvlangt afsnit, for jeg har meget på hjertet. Så skål i kaffe, og jeg håber sætte jer godt til rette, fordi jeg kommer til at plapre i lang tid. Ja, så sidst jeg filmede, det tror jeg, det var før jul. Lige før jul, ja, for jeg viste julegaver og sådan noget. Jeg havde håbet at filme noget før, for jeg har også en update på strikkeåret, der gik, og nu har vi det lige inden marts det her, så vi er kun 2 måneder inde i 2024, men jeg er i slutspurten af mit PhD-studie. Jeg skal aflevere min PhD-afhandling til juni, så jeg har egentlig bare haft helt almindeligt godt travlt, og derfor, ja, ikke lige overskud. Så jeg ved ikke, hvordan de næste måneder bliver med at filme afsnit. Jeg håber, at jeg får tid til det, for jeg synes, det er mega hyggeligt og sjovt, det her. Men jeg har en afhandling, der skal afleveres, og det tager noget tid, ja. Så det betyder også, at jeg har stadig haft tid til at strikke. Så det betyder også, at jeg vil vise en del ting frem i dag. Jeg havde faktisk sådan en lille strikkeblokade. Jeg tror, det var i sidste uge, hvor jeg var sådan lidt, jeg havde så meget lyst til at strikke, men jeg vidste ikke, hvad jeg havde lyst til at strikke. Kender I det? Hvad gør I, når I har sådan en blokade? Fordi jeg var bare sådan, jeg sad i min strikkestol og var bare sådan, jeg vil så gerne strikke. Jeg har fundet en god lydbog, jeg vil gerne høre. Og jeg var bare sådan, jeg ved ikke, hvad jeg vil strikke på. Jeg vil ikke strikke på noget af det, jeg allerede har gang i. Jeg kunne godt tænke mig at slå op til noget nyt. Jeg aner ikke, hvad det nye skulle være. Jeg magter det ikke. Sådan, hvad gør man ved sådan en blokade, når man egentlig har lyst? Men strikkelysten er kommet tilbage. Jeg har fået strikket igen siden. Ja, yeah. Hvor skal vi starte? Jeg synes, vi skal starte med strikkeåret, der gik. Jeg har min lille sorte bog, jeg skulle lige tænke, som jeg har navngivet efter Maja Breum, som har strikkepodcasten Strikker du nu igen. Og det er nu 3. år, jeg går i gang med at bruge den her bog, hvor jeg noterer, hvilke projekter jeg har gang i, hvornår jeg har startet, og hvornår det er sluttet, hvornår de er færdige, hvilket garn jeg har brugt til hvilken pind og sådan noget. Så det er sådan, hvis jeg glemmer hvilken størrelse, det er jeg er i gang med at strikke, det kan jeg sagtens lige godt glemme. Så ja, jeg vil egentlig bare sådan lige hurtigt gennemgå strikkeåret 2023, fordi nu er jeg jo lidt sent ude med det. Men hvis jeg læser op fra min lille bog her. Jeg har strikket færdige projekter, det vil sige, der er 2 projekter, der er gået videre fra 23 til 24, så de er ikke med her. Så færdige projekter i 2023, der har jeg strikket 72 stykker strik. Yes. Og de fordeler sig på ego-strik, altså strik til mig selv. Der har jeg strikket 8 sweatre, full size sweaters. Så har jeg strikket 10 sokker. Og det her, det er ikke talt i par, men i enkelte sokker, fordi hvis I har fulgt med sidste år, så har I også set, at jeg har strikket en del sokker, der ikke har nogen makker. Fordi jeg tit har været sådan, nu har jeg strikket den en gang, så gider jeg ikke strikke den igen lige nu. Så jeg har talt sokker per sok, så der er altså 10 sokker i alt, der er strikket færdigt. Og jeg tror, 6 af dem har ikke nogen makker. Ret mange. Og så har jeg strikket nogle toppe og t-shirts, og det har jeg strikket 4 stykker af. Så det er altså 22 ting til mig selv, men sokkerne fylder jo ret meget, når jeg tæller dem på den måde. Så har jeg strikket i kategorien baby. Der har jeg strikket 20 stykker tøj, så det kan være kjoler, trøjer, bukser. Så har jeg strikket 2 babytæpper. Jeg har strikket 3 stykker legetøj. Det var de zoologiske dyr, som jeg viste, det må have været et halvt års tid siden nu, som skulle gives til en dåbsgave. Og så har jeg strikket accessories 16 styk.
Og det tæller over huer og balaklavaer og sokker og parsokker og hvad tæller det mere over? Jeg har strikket rigtig mange af de der små Sigges savlesmæk. Så det er jo også mange sådan nogle små projekter, der er færdige på en dag. Og så har jeg strikket til andre. Der har jeg strikket 2 sweatre. Jeg har strikket 4 par sokker, altså 8 enkelte, men 4 par sokker. Så har jeg hæklet en ting, som var den der lille bitte baby Yoda, jeg hæklede til min mand Tobias. Jeg har strikket et sjal, som var det, jeg gav i julegave til min bedstemor. Og jeg har strikket en hue til Tobias, min mand. Så det var 2023, 72 projekter. Større og mindre ting og sager, der er røget af pindene. Og så er vi nu gået ind i 2024. For 2 måneder siden, vil jeg mærke, men det tæller. Og jeg har strikket en del, eller semidel i hvert fald, siden sidst. Jeg kan ikke huske præcist, hvad jeg var gået ægte i gang med, og havde sluttet og sådan sidste gang. Men jeg har taget de ting med, der er færdige, som jeg har lagt i min "du er færdig, men du er ikke blevet vist i en podcast endnu" bunke. Og de ting, jeg er i gang med. Så lad os starte med det, jeg har på. Det er nemlig en, jeg er blevet færdig med. En sweater. Nu skal jeg se. Så min mor og jeg købte garn til den her sweater. Vi var i Barcelona til Barcelona Strikkefestival i november måned, min mor og jeg, hvor jeg købte ind til den her sweater. Og min mor købte ind til den samme, hvor hun har valgt sådan en medium støvet blålig farve, og så skal mønstret være i sådan lys beige. Jeg tror, det bliver det smukkeste nogensinde. Men jeg har valgt den her. Det er sådan en funky farve. Den er sådan, i noget lys er jeg en lille bitte smule olivengrøn, men ellers så er jeg jo faktisk bare lidt grå-beige-agtig. Ja, jeg synes, det er en vildt spændende farve. Det er en opskrift, der hedder Summer in Norway, som er fra et mærke, jeg ikke kan udtale. Biche i Bush. Jeg har ingen anelse om, hvordan man udtaler det. Jeg prøver at få det skrevet her. Men garnet er helt vildt lækkert, synes jeg. Det er meget uldent og meget loddent, men særligt efter, at det er blevet vasket. Så det er sådan rimelig blødt. Altså, det er stadig uldent. Man kan godt mærke, der er uld i, men det er ikke sådan, at det krasser mig på nogen måde. Men det er selvfølgelig heller ikke smørblødt, ligesom Merino Baby Merino-agtigt. Så det er uldent og loddent, men på en blød måde. Og jeg synes, den er så fin, og den er meget, meget simpel. Jeg tager ikke af, jeg har blå joggingbukser på. Det er så flot. Meget, meget simpel trøje. Lidt uvant for mig, så er den lukket af sådan ved at strikke rilleret i kanterne i stedet for rib. Det tror jeg ikke, jeg har andre trøjer med. Men jeg synes, det fungerer ret godt. Det er sådan lidt åbne arme, uden at det er meget. Og sådan, jeg synes, den fungerer vildt godt. Jeg er virkelig glad for den. Så jeg glæder mig til at se den udgave, min mor hun også skal strikke. Yes. Så Summer in Norway. Og jeg synes, det var sådan, det passede bare så godt, fordi jeg var lige kommet hjem fra Oslo. Jeg har været i et længere ophold i Oslo i efteråret, og så skulle jeg ugen efter på strikkefestival, hvor jeg forelskede mig en trøje, der hed Summer in Norway. Jeg var bare sådan helt, oh my god, universet. Jeg er ikke sådan vildt meget universagtig pige, men lige der var jeg sådan lidt, ja, det kunne da godt ske. Jeg har færdiggjort den her t-shirt, som ser meget firkantet ud, når man bare holder den op sådan her. Som er et design fra Vadils, og i garn fra Vadils, og en mohair. Jeg kan ikke huske præcis, hvad den hedder, den mohair. Jeg er stadig lige ved at finde ud af præcis, hvordan jeg skal style den her. Og hvad jeg synes. Jeg tror, garnet er ikke noget, jeg sådan kommer... Måske, jeg tror, det er mohairen, der er lidt kras. Jeg har nævnt i et andet afsnit, hvad det er for en mohair. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder. Det er ikke en, jeg nogensinde har brugt før og kender til. Jeg tror, det er mohairen, der er lidt kras, og uldet er lidt uldent. Men det gør ikke noget. Det havde jeg også forventet af den type garn. Så jeg er lige ved at finde ud af, hvordan og hvorledes jeg skal style den. Ja, jeg tror, det bliver sådan lidt vestagtigt. Og så ud over en eller anden langærmet trøje. Det kunne man godt gøre. Og med et par bukser til eller sådan noget. Men altså, det er jo totalt simpel opskrift. Det er vitterligt bare, kommer de lidt tættere på.
Det er jo vitterligt bare sådan en simpel raglan ned. Kan I se det her? Det kan I. Sæt af til ærmer, og så på de ærmer har man bare strikket rib, så det er ikke nogen ærmer ægte, så det går også hurtigt, og det var en halv stor pind, og ja. Yeah. Jeg tror, den kunne være pæn sådan med en langærmet skjorte eller et eller andet indunder, sådan lidt vestagtigt, og ikke den er så meget t-shirt, fordi garnet ligger på ingen måde op til, at det er en t-shirt, fordi det både er mohair og en meget ulden uld, så det er ikke sådan en, jeg kommer til at bruge om sommeren som en t-shirt for eksempel. Men opskriften havde jeg også lidt problemer med, kan jeg huske. Det har jeg også snakket om i et andet afsnit. Men den er færdig, og den skal ind og ligge i jeg er færdig skabet nu. Yes. Så har jeg strikket, lad os tage det i den rækkefølge, det ligger, et par babysokker. De er meget cute. De er strikket efter Lene Holme Samsøs bog. Hvad hedder den? Den ligger herovre et sted. Hedder den Kærlighed på pinde? Det er jeg ikke sikker på, den gør. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men de hedder RAG sokker. R-A-G sokker. Hvor jeg har strikket den mindste størrelse. Og jeg har strikket bare i noget... jeg havde noget Mayflower First Class, må det være. Liggende i den her lidt kajegule farve. Og det synes jeg også sødt. Og jeg synes, det var sødt med det her ribmønster. Og det er sgu nuttet. Det er nuttet. Jeg har også strikket en stok i noget grønt garn, jeg havde liggende. Der er strikket enkelt rib i stedet for dobbelt rib på toppen her og langs sokken. Og det her det er vel egentlig stadig et igangværende projekt, kan man sige, fordi jeg har ikke strikket nummer 2 endnu. Og der skal dog være en nummer 2 til. Det er kun, når det er mig selv, jeg ikke gider at strikke en makker. Det her det er strikket i en rest af noget grønt strømpegarn, jeg havde fra nogle strømper, jeg har strikket til min mand. Dem har jeg vist også i et tidligere afsnit. Det må have været 1 eller 2 afsnit siden. Det er fra Hjertegarn. Jeg kan ikke huske, hvad strømpegarnet hedder, men det skal jeg faktisk sige, det performer ret godt. Nu har min mand, han lever i strikstokker, og han har gået i de der strikstokker, jeg har lavet til ham virkelig meget, og de er blevet vasket mange gange, og jeg er doven, så sokker dem smider jeg bare i med vores almindelige tøjvask på 30 grader og hænger dem til tørre, og jeg synes, altså jo, man kan da godt se, de er vasket, men de holder virkelig fint, altså sådan helt vildt flot i strukturen og sådan, så det er ret imponeret over det garn her. Så der er nok, jeg har nok til at kunne lave sådan en lille par her, eller 3 mere i hvert fald. Så den er lidt stadig work in progress, fordi jeg skal selvfølgelig lige have lavet en makker dertil. Så har jeg, det var min kaffemaskine. Så har jeg strikket en lille hue, fordi jeg havde noget, det var også Hjertegarn, deres Lana Cotton. Det har jeg efterhånden snakket en del om. Det er en garnblanding af bomuld og uld eller merino-uld, jeg kan ikke lige huske det. Jeg tror det er 50-50. Og jeg synes simpelthen, det er så lækkert et garn. Særligt til sådan noget børnetøj her. Altså, det krasser på ingen måde. Og det er virkelig fint i strukturen, og virkelig fint i sådan, hvordan det ser ud. Og selve, kalder man det stoffet. det man ender ud med her, ikke? Så jeg havde en lille rest i den her flotte, søde beige farve. Og så lavede jeg en hue. Og det er jo så udfordringen ved, at det er ved at være så lang tid siden. Jeg tror, jeg har slået omkring 50 masker op. Og strikket en 3 cm her i rib. Og så har jeg strikket yderligere. Jeg har ikke haft nogen opskrift her, jeg har bare winget det. Så yderligere, hvad er det en 6? Hvis det er 3 cm, er det så 6 cm-agtigt, ikke? Og så er jeg begyndt at tage ind. Og jeg tror i starten, fordelt på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 indtagninger fordelt ligeligt. Det kan godt være, det er 48 eller sådan noget, men jeg skal altså slå op ikke 50, men deromkring. Og jeg tror i starten var det hver anden pind, jeg tog ind på, og til slut hver pind. Yes. Så det er bare sådan en lille hue, også til gemmerne. Og så vigtigt. Jeg har også strikket en sweater til min mand. Fordi jeg strikkede en sweater til min bror i julegave. Den kan I se i sidste afsnit, som er en L-sættergenser fra, er det Sandnes, der har lavet den, mener jeg. Og den strikkede jeg til min bror i julegave, og jeg prøvede den på min mand for at se, at den ikke så helt
skæv og forfærdelig ud. Og da min mand prøvede den, så var han også bare sådan en kunne han godt tænke sig. Og indtil nu, så har han kun ville have strømper og huer. Han har ikke set lyset i striktrøjer endnu. Så da han begyndte at sige, at han godt kunne tænke sig sådan en, så tænkte jeg, det skal han simpelthen have. Så jeg har her i år strikket på endnu en Elseter-genser, og den har jeg glemt at tage med her ind. Men jeg vil få indsat, den er totalt næsten magen til den, jeg strikkede til min bror, bare nogle andre farver, så jeg prøver lige sådan meget fint at få sat et billede ind her, hvor I kan se den. Jeg har strikket den i sådan en mørkegrå koksfarve, som var noget lima fra Hjertegarn. Og så var det hvide mønster, det er 2-tråde Flora fra Drops. Og den beige er 2-tråde, også Drops Nord måske, Drops Nord. Og den sådan petroleumsblå, der så er mønsterfarven på Tobias' trøje, det er så 2-tråde Sunday. Den tynde Sunday, ja. Og jeg kan ikke huske, hvad farvekoden hed, men det var sådan en semilys petroleumsblågrøn farve, som jeg købte for et års tid siden, og jeg har ikke brugt den sådan noget. Så det passede perfekt deri. Og jeg lavede den sygeste yarnchecken, fordi jeg havde vitterligt kun sådan så lidt garn tilbage, at den beige der endelig var færdig. Jeg var sådan, det her det kommer ikke til at gå, men det gjorde det. Så det var en perfekt måde at få opbrugt. Og den hvide og den beige var nemlig også den samme, der blev brugt i min brors trøje dengang. Så det var en fin måde at få brugt nogle rester på os. Ved Tobias, min mand, han er lidt mere sådan slim om maven og har lidt bredere sådan skulder- og brystparti. Så da jeg prøvede min brors trøje på ham dengang, så hans tanke det var, at den sad rigtig godt om bryst- og skulderpartiet, hvor den var strikket i størrelse medium, men at den godt måtte være lidt tættere omkring kroppen. Så jeg så startede jeg ud med at lave den i størrelse small omkring kroppen. Den strikkes nedefra og op. Og så ærmer og bryst, der har jeg så taget ud, så det passer med, at ærmer og bryst er størrelse medium. Og det fungerer helt vildt godt på ham, fordi det giver lidt den der følelse af, at man har lavet en slim fit skjorte for eksempel. Det er også altid pænere på ham end regular fit for eksempel. Så det fungerer helt vildt godt på ham. Den skal jeg huske at indsætte billeder af, for den var virkelig sjov. Nu har jeg strikket den 2 gange i træk på meget kort tid, og den var stadig virkelig sjov at strikke. Meget simpel at strikke faktisk, selvom det er mønsterstrik. Og så, ja, man strikker den nedefra, så man strikker kroppen først nedefra, og så strikker man ærmerne, og ærmerne strikker alt det sammen, og så begynder man på bærestykket med raglan indtagninger i stedet for raglan udtagninger. Yes. Jeg har også været i gang med mere Hjertegarns Lana Cotton fra mit garnlager. Jeg har været rigtig meget i gang med sådan noget brug, hvad du har i dit lager-agtigt. Jeg har ikke købt nyt garn, siden jeg var i Barcelona. Næsten. Har jeg det? Nej, det har jeg ikke. Jeg har brugt rigtig meget af mit lager. Det er vildt. Nå, jeg har strikket den her lille vest. Og den... Ej, jeg har ikke fået syet knapper i endnu. Det troede jeg faktisk, jeg havde gjort. Der skal syes knapper i, så den her den kan knappes, ikke? Jeg har taget udgangspunkt i den, der hedder Vigos Vest fra Lene Holme Samsø. Men i stedet for at lave dobbeltrib, så har jeg lavet det til perlerib. Og det, fordi jeg har et par stykker allerede, hvor det er dobbeltrib. Så nu er jeg så lidt next. Det er igen den her Lana Cotton fra Hjertegarn i den her meget, meget smukke, brændte, dybe røde farve. Jeg ved ikke, hvis man har fulgt med herinde, så tror jeg godt, man kan fange efterhånden, at jeg er fuldstændig pjattet med varme, dybe farver. Sådan rød, terracotta, dybe, ja, I love it. Så en lille vest, som skal ligge i en bunke, der hedder Sy knapper i mig. Den kommer herover og ligge i stedet for så. Ja. Og de sidste færdige ting, jeg har, de er også i bunken, der hedder babystrik. Fordi først så har jeg strikket den her, som er en Friday sweater baby. I den største størrelse. Og med noget garn, der er lidt tykkere end opskriften siger. Og dermed også en pind, der er en lille smule større. Så
i virkeligheden er den jo nok faktisk blevet lidt større end den største størrelse i Friday Sweater Baby. Og jeg havde tænkt, at jeg ville lave det i det her smukke, igen lidt brændte orange lerede farve. Det er noget garn, jeg købte, da jeg var i Lugano i Schweiz i sommer med arbejdet. Jeg fandt den fineste lille garnbutik og købte det her smukke garn. Jeg kan ikke huske, det var sådan noget, var det noget alpaka? Det er sådan lidt fiberagtigt. Man kan godt se, der sidder sådan lidt nogle små fiberhår og stritter ud af den, og sådan, men stadig meget blødt. Og så løb jeg tør for garn, for jeg havde ikke lige tænkt mig om. Og så tænkte jeg, super, så laver vi lige sådan et transition overgangsmønster her, hvor jeg bare har taget og skiftet mellem 2 farver, og så går ned i det mørkegrå. For jeg synes også, den her brændte orange og den mørkegrå farve samlet, det synes jeg egentlig fungerer rigtig godt. Og den mørkegrå, det er noget totalt random strømpegarn, jeg har liggende, som jeg engang har købt i Superbrusen. Så det er bare sådan en koksgrå, mørkegrå, et eller andet. Yes. Men det fungerer fint. Jeg synes faktisk, den er blevet ret sød. Og så den her perlerib, som Friday Sweater strikkes i. Det er... Det synes jeg godt, det er perlerib. Jo, ja, det synes jeg er ret sødt. Og i hvad jeg har hørt, så kan den jo også strækkes ret meget, så den kan bruges i lang tid. Og, okay, det går ikke lige så langsomt, som jeg havde frygtet, men jeg synes også, jeg plapler løs. Den sidste færdige ting, det er endnu en Friday Sweater Baby. Jeg lægger vægt på det ord, fordi der kommer en pointe med de her Friday Sweater lige om lidt, at jeg synes, den er så sød. Jeg har strikket den her i Sandnes Sunday, hvor den lyse hvide farve her, det er den farve, der hedder Kit, så den er ikke bare kridhvid, den er sådan lidt knækket beige, æggeskal-agtig hvid. Jeg synes, den er rigtig, rigtig flot hvid. Og så med en Sandnes Sunday lysegrøn. Jeg kan ikke huske præcis, hvad den lysegrønne her hedder, men det er sådan meget, meget lysegrøn som skiftende farve. Og på indersiden, der er det jo mega smart, at i stedet for at klippe garnet hver gang, at man laver de her farveskift, så har jeg bare lavet tråden køre med ned. Så du kan se den grønne, den sidder her, den er aldrig blevet klippet, så jeg har ikke skulle hæfte ender 100 gange. Den kører bare hernede. Så skal man skal bare passe på, at man ikke gør det enten for stramt eller for løst, men det fungerer ret godt. Jeg har ikke givet at bruge tid på at forsøge at lave usynlig farveskift, så i siden her kan man godt se, at der er en maskes højde i forskel, der hvor den skifter farve. Men jeg synes altså, prøv at se, jeg synes ikke det gør noget. Det sidder under ærmet, og ja, der er lige et hop i maskerne hver gang den skifter farve, men jeg synes virkelig ikke det gør noget. Det gad jeg ikke bruge tid på. Så jeg synes den her den er blevet helt vildt sød. Og jeg kan godt lide Sandnes Sunday. Det er absolut ikke mit yndlingsgarn. Altså sådan... Hvor er du henne? Der. Lana Cotton er blødere end Sandnes Sunday. Men det er jo også 2 vidt forskellige garner. Men jeg kan godt lide den her stadig. Jeg er mere fan af sådan noget som Knitting for Olive eller Creatilux. Deres uldgarner svarende til den her løbelængde. Dem er jeg pjattet med. Men jeg synes den her er blevet rigtig fin. Faktisk rigtig, rigtig fin. Meget sød. Og igen den fine perlerib. Men mit issue, det er netop sådan... Så nu har jeg købt opskriften på Friday Sweater Baby. Og så ville jeg gerne strikke en størrelse, der var større end 9-12 måneder, tror jeg det hedder. Hvor det så bliver sådan 1-2 år. Og så skal man til at købe en ny opskrift, som hedder Friday Sweater Mini. Som jeg så har købt og er gået i gang med, det viser jeg lige om 3 sekunder. Men inden jeg fandt Friday Sweater Mini, så fandt jeg Friday Sweater Junior. Som så går fra, jeg tror det er størrelse 6 eller 7 år og op, inden man så rammer Friday Sweater i voksenstørrelse. Og jeg er helt klar over alle de udregninger, hun søde Petit Knit har skulle lave, for at kunne justere fra størrelser helt ned fra størrelse 1 måned til voksen. Jeg ved godt, det arbejde, der ligger der i at teststrikke, og det er virkelig et stort stykke arbejde. Jeg synes også bare, det virker lidt omsonst, at nu har jeg betalt for Friday Sweater i størrelse lille 2 gange. Sådan fra 0 til 1 år, og fra 1 år og op efter. Sådan, ikke?
det virker bare sådan lidt, men samtidig så anerkender jeg jo fuldstændig det arbejde. Altså det har taget mange timer at skulle lave de omregninger og lave de teststrikke. Og så ja, jeg tror bare, jeg blev sådan lidt, at der både er en baby, mini og junior, synes jeg måske var lidt meget. Men det er fint, ja. Men ja, jeg er netop gået i gang med en Friday sweater mini også, fordi jeg... Gud, nej, det er jeg ikke. Okay, det var jeg. Og så i det her lidt mørke garn, som jeg har købt, også i Barcelona. Ikke på selve strikkefestivalen, men i en sød lille garnbutik, min mor og jeg fandt. Jeg var gået i gang med at strikke en Friday sweater, men jeg synes alligevel i det mørke garn her, at det der perlerib, det blev lidt sådan, det stod ud på en lidt mærkelig måde i det mørke garn her. Hvor jeg så i stedet for tænkte, så ville jeg hellere lave en perlerib her, men hvor det er med 4 ret 1 ring. 4 ret 1. Og der har jeg en opskrift, der hedder Marienlyst genser, som jeg også flere gange har strikket og vist her på min kanal. Men den skal strikkes i noget lidt tykkere garn på en lidt tykkere pind. Og det her garn, det passede lige præcis til Friday sweateren. Så jeg har vitterligt købt Friday sweateren nu, uden egentlig at lave den mini. Men jeg har taget udgangspunkt i masketallene fra Friday sweater, men mønsterrapporten fra Marienlyst genser. Så det er det, der er forskellen, ja. Og jeg synes, det bliver helt vildt fint igen, varme farver, ikke? Jeg synes, det er så sjovt det her med, at de lidt lyse og lidt sorte farver og orange er blandet ind i det her røde. Jeg tror, når det bliver en hel sweater i størrelse sådan noget, jeg tror det er 1 til 2 år, jeg laver. Jeg tror, det bliver så fint. Jeg elsker den her garnkage. Jeg synes, den er så spændende, fordi jeg normalt ikke vil have puttet den her grå, ser jo næsten blålig ud, og sådan, der er mange farver her, jeg normalt ikke vil have puttet sammen med rød. Og jeg synes bare, den er så flot, så jeg faldt også bare pladask for den. Og den er egentlig lidt mørk og lidt dyster på en eller anden måde, ikke? Kan vide, hvad er det nu, det her garn hedder? Jeg finder lige garnet. Fordi jeg har et fed mere. Jeg håber, I savnede mig. Jeg har et fed mere. Så det er Lamiel hand-dyed yarn. Jeg synes bare, jeg faldt bare, de her fede. Jeg viste dem også, da jeg kom hjem fra Barcelona. Der har jeg vist dem i min podcast her. Jeg synes bare, det er så spændende og så sjovt, de her fede. Ja, så dem købte jeg 2 af, så jeg kommer til at have mere end rigelig garn til at lave den her trøje. Men så kan man jo altid lave et eller andet spændende ud af resten. Yes. Jeg har også stadig gang i min June top i drops, som ikke er drops, det er Knitting for Olive. Wow. Knitting for Olive Pure Silk. Den startede jeg med i sommers, og den strikkes på pind 2,5, så det går ikke vildt hurtigt, men jeg har dog fået strikket lidt på den på det seneste, fordi jeg igen har haft sådan lidt strikkeblokade, og så er sådan et ret, det kan vi finde ud af at håndtere i hvert fald. Så den bliver færdig på et eller andet tidspunkt om lang tid. Men jeg synes virkelig, det her Pure Silk, det er en fed sådan tekstur, det ender med, eller sådan en følelse, det ender med at have. Jeg kan godt lide det look. Det er både lidt luftigt og lidt tæt på en gang. Det kan noget. Yes. Jeg er også gået i gang med en trøje, og jeg er nået så langt her, så det er ikke særlig langt endnu. Det skal blive... Jeg har taget udgangspunkt i den trøje, der hedder Among Clouds af Strikrik, men hvor jeg har tænkt mig at lave nogle modifikationer på. Så jeg er nået ikke så langt. Ej, okay, alt hvad jeg viser i dag, det er jo bare rødt. Det er min yndlingsfarve, det er længe siden jeg har strikket i rød. Så, men den skal tage udgangspunkt i Among Clouds. Så jeg er kun nået hertil, hvor man har slået op til, er det nakke eller skulder, lavet nogle udtagninger her, og strikker lige ned nu i nogle, jeg kan ikke huske, hvor mange centimeter jeg skal lave endnu. Jeg er ikke nået så langt. Og så bliver det sådan en slå om wrap-agtig trøje. Men jeg kunne godt tænke mig at lave med længere ærmer i den originale opskrift, der er det 3/4 ærmer, hvor jeg tænker, at jeg laver ærmer helt ned til, på begge ærmer selvfølgelig, og så stopper den også der ved bindebåndet i taljen, hvor jeg på en eller anden måde skal have grejlet ud af, hvordan jeg kan få lavet den længere også. Så bindebåndet skal stadig gå det samme sted i taljen, og så tænker jeg, at den sådan bare skal falde
helt lige så stille, hyggeligt ned derfra, så det bliver en længere slå om også. Så det ikke er sådan en crop slå om-agtigt. Så der strikker jeg i noget garn, jeg havde. Den er farven næsten smuk. Oh my god. Den hedder Jasper og er fra Conrad Design. Og det er deres lammeuld. Og det er jo sådan en sjov følelse. Altså, det er sådan en uld, der bare bliver helt fantastisk, når den har fået et bad. Men den er fin. Jeg elsker de her igen lidt mørke nuancer, der kommer ind i den her smukke blodrøde-agtige farve. Så den er meget ulden. Jeg er spændt på, hvordan det så bliver som en trøje. Den minder faktisk en lille smule om det her uld. Det her uld det er lidt blødere. Men jeg er spændt på, når det her det får et bad, hvad den så siger. Fordi jeg tror, det bliver godt. Ja. Men jeg er ikke nået så langt. Jeg har tænkt mig, der var nemlig nogen, der ønskede en video om venstrehåndet strik. Så hvis I ikke ved det, jeg er venstrehåndet, og jeg strikker med venstre hånd, hvilket vil sige, at alt hvad jeg strikker, det bliver spejlvendt af, hvad der står i opskriften. Og det betyder også, hvad har jeg lavet derovre? Jeg blev lige forvirret. Undskyld. Distræt. Det betyder også, at hvis jeg gerne vil have bindebåndet i den side, som der er billede af på opskriften, så når jeg kommer dernede, hvor jeg skal til at slå om stykkerne, så skal jeg gøre det modsat af, eller i hvert fald anderledes af, end hvad der står i opskriften, for ellers så kommer jeg til at få bindebåndet i den anden side. Og jeg kunne godt tænke mig at have det ligesom opskriften, fordi det synes jeg er pænt. Så jeg har tænkt mig at lave en video. Der var nogen, der nemlig efterspurgt en video med venstrehåndet strik. Og jeg ved ikke om, det skal ikke være sådan decideret sådan en, nu skal jeg lære jer at strik-agtigt. Det er mere sådan en, prøv at se hvordan det ser ud, når man bruger venstre hånd. Fordi når jeg kigger på jer, der bruger højre hånd, så er det jo helt spejlvendt for mig. Selvom det ser helt normalt ud for jer. Så mere sådan en, hvad sker der egentlig, når man laver en højere udtagning som venstrehåndet-agtigt, ikke? Og hvordan kan jeg lige få modificeret de forskellige opskrifter, så de bliver, så jeg gerne vil have dem, så de ikke bliver spejlvendte. Sådan en video tænker jeg at lave noget om. Så hvis der er et eller andet, I tænker, I kunne tænke jer at se, eller vide, eller høre i sådan en video, så sig til, kommenter endelig, for jeg har ikke lavet den endnu, så der er masser af muligheder for inputs. Men jeg tror, det kunne være meget sjovt, sådan en, det her kan også lade sig gøre. Og mega andet bare for jer at sidde og kigge på det, fordi jeg har fået at vide, at det ser helt spejlvendt og skævt ud, når jeg strikker. Folk, de kigger på mig, når jeg strikker. Min bedstemor, hun sidder bare sådan helt forvirret over, at det både går hurtigt, men også, det ser jo helt forkert ud. Ligesom at det ser helt forkert ud, når I strikker også. Ja. Så hvis I har inputs til en venstrehåndet video, jeg har tænkt mig at tage udgangspunkt i den her trøje netop, fordi at jeg har tænkt mig at jeg er nødt til at fifle med opskriften, for at få den til at se ud som i opskriften, fordi jeg er venstrehåndet. Ja, det vil jeg forklare meget mere i detaljer, men i sådan en video. Jeg ved ikke, hvornår den kommer, når jeg en dag får filmet og strikket. Det sidste, jeg har gang i, det er også i noget Barcelona-garn. Det er en Cumulus. Om den så hedder trøje eller bluse, det kan jeg ikke huske. Men jeg strikker den i en tråd mohair på en, det må være en pind 4,5, det her tror jeg. Det er noget Barcelona-garn, jeg også købte i sådan en hyggelig lille butik, der hed All You Need Is Love. Ja, ligesom min strikkepodcast. Jeg var meget høj over det. Nok lidt for høj. Og det er simpelthen så smukt, fordi det ser gråt ud her, men det er ikke sådan, at jeg vil vurdere, at det her det er gråt. Og der kommer så mange små spændende farver. Så er der sådan et område her med noget varmt, rødagtigt område. Der kommer nogle blå-lilla speckles nogle steder. Der kommer nogle gullige speckles. Jeg ved ikke, om I kan se det så tydeligt herinde også, ikke? Og overall synes jeg bare, den får det her virkelig fine udtryk. Ja. Den bliver sådan helt lyserød-agtig, synes jeg, i udtrykket her. Vi så, min mor og jeg købte begge to igen. Twins køber meget det samme garn nogle gange. Vi så, der hang sådan en trøje inde i butikken, hvor det netop var det her garn, de havde brugt. Det er en mohair, en eller anden form for silke mohair, jeg kan ikke huske sammensætningen præcis. Men hvor det netop var det her garn, de havde brugt, og strikket den i en tråd. Og jeg har ikke selv strikket i en tråd mohair før, men jeg synes faktisk, det giver sådan rigtig lækkert og mega let udtryk, som jeg godt kan lide. Det fungerer ret godt. Ja, jeg er meget fan. Jeg er i tvivl med den her. Jeg vil snart at have strikket
nogenlunde snart at have strikket den længde, jeg gerne vil have, og den skal have en I-cord kant her i V-halsen, som lukker det flot af. Men jeg er i tvivl, om jeg skal strikke t-shirt ærmer eller full size, altså hele længde ærmer herpå. Jeg er i tvivl. Jeg tror, begge dele kunne fungere virkelig godt. Sådan en lidt oversized t-shirt, sådan en t-shirt ærme, der vil gå næsten ned til min albue-agtig, eller om det skal være fuld længde ærmer. Jeg ved det ikke helt. Jeg tror, begge ting kunne styles mega flot med et par højtallede bukser og et bælte eller et eller andet, ikke? Hvad synes I? Skriv i kommentaren, hvis I har en holdning eller en idé. Hvad kunne være fedt til den her? Jeg er i tvivl. Jeg er meget i tvivl faktisk. Jeg ved det slet ikke. Det er mega blødt. Noget mohair krasser. Noget mohair synes jeg er rigtig kras. For eksempel det mohair, der var brugt i den grønne her. Ikke? Det er sådan lige lidt kras. Det her, det er blødt som smør. Det er meget ærgerligt, at vi ikke har den butik her i Danmark. De havde nogle virkelig fine garn. Jeg har også købt andet garn, der jeg købte, jeg tror det var sidste video, der viste jeg en hue, jeg havde strikket til min mand i sådan noget. Det var noget jak og merino og silke, og den bruger han også bare, fordi den er virkelig lækker. Det er virkelig fint garn, de havde. Det var en mand og en kone, der havde butikken sammen, hvor det var hende, der håndfarvede garnet. Jamen, jeg elsker. Jeg ved ikke, om I kan se det, men så kommer der sådan de der blålige og nogle gullige og rødlige nuancer. Det er virkelig, virkelig smukt, synes jeg. Når lyset lige fanger de her farvede speckles. Jeg synes, det er så smukt. Så, ja. Så skal det være t-shirt ærmer eller full length. Det ved jeg ikke. Men den er blød som smør. Lækker mohair. Ja, jeg ved ikke, om jeg faktisk kan komme på mere at sige. Jeg har garanteret glemt et eller andet, og jeg håber virkelig ikke, at der går lige så lang tid inden min næste video. Men igen, jeg skal aflevere min PhD-afhandling, så jeg har lidt travlt, og jeg har lovet mig selv ikke at få lagt for mange planer i hele det her forår, fordi jeg netop skal have tid og overskud til at have absolut første fokus på min afhandling. Det er mange års studie, der skal skrives sammen, og det er super spændende. Jeg synes, det er sjovt og spændende at lave sådan en opgave, og lave sådan et studie her, så jeg nyder processen, men det er en stor proces. Så ja, jeg laver min PhD, inden jeg forsker inden for en undertype af lymfekræft. Så det er jo bare spændende hele vejen igennem. Jeg glæder mig til at blive færdig, samtidig med at jeg også frygter det lidt, for jeg kan godt lide min hverdag lige nu, som den er, det jeg laver. Så det bliver spændende ting, der sker karrieremæssigt i det her år 2024. Ja. Jeg vil ikke plapre mere. Nu har jeg snakket i snart 40 minutter. Så blev det ikke lige så langt, som jeg frygtede, det kunne blive. På trods af, at der jo faktisk var en del. Jeg håber virkelig ikke, der går lige så lang tid inden næste video. Og så vil jeg sige lige hurtigt også, at virkelig tusind tak for, at I ser med. Jeg får nogle gange beskeder fra jer også på Instagram. Der hedder jeg Maria. Men hvad siger I? Jeg får nogle gange beskeder fra jer, og jeg synes, I er så mega søde. Og at det, I tager tid til at skrive en besked til mig, som er sød. Altså, jeg synes, det varmer for det første virkelig meget, og jeg synes, det er mega sødt af jer. Så virkelig bare tak, fordi I gider at tage jer den tid. Det er virkelig sødt. Jeg nyder at læse alle beskeder, både på Instagram og også kommentarerne her på YouTube, og jeg synes, det er et mega fedt community og sådan fællesskab at være med i det her. Jeg kan huske, da jeg skulle lave min allerførste video, jeg var så bange, fordi jeg var sådan, okay, nu putter jeg jo også virkelig mig selv ud på internettet, og på en eller anden måde meget intimt bare sidde her og snakke og stole på, at jeg ikke bliver gjort til grin, eller at det bliver taget godt imod, ikke? Og jeg synes bare, det er taget så godt imod. Så nu har jeg også stadig det her i over et år, og jeg nyder det, og jeg er glad for det, og det er mega meget på grund af jer. Så tusind tak, fordi I ser med. Vi ses i næste afsnit til en ny kop kaffe og en masse nyt strik. Hej.